Velkommen til hjertet af Aarhus, nærmere bestemt Aarhus Å, og endnu nærmere bestemt Red Bull Kajak Maniacs. Vi har 25 af de bedste kajakroere, samt en dommer, der også er god til at ro til kajak, faktisk er han så god, at han skal til OL. De skal battle, de dropper ind på Clemens Bro, så skal de over nogle tønder, et lille minefelt, så skal de under en bum, over en bum, zigzagge og nå først i mål. 3 mod 3, en masse hits, indtil vi har en vinder. Det er en meget alternativ form for kajakræs. Det er første gang, vi arrangerer sådan noget i Danmark, og jeg synes faktisk, det er et rigtig godt arrangement. Det er ikke noget, jeg er vant til at ro, men det er pisse sjovt. Rampen den er så stejl, at du kommer helt ned under vandet til at starte med. Det er meget nemt at vælte. Nu har jeg så været så heldig, at jeg ikke har væltet endnu. Men hvis man kommer godt ud af starten, så har man en rigtig god chance for at vinde løbet. Det er gået rigtig godt. Jeg vandt. Jeg er virkelig tilfreds. Det var fedt. Jeg havde ikke regnet med det fra starten. Jeg havde regnet med, at jeg ville placere mig godt. Men jeg havde ikke regnet med, at jeg ville vinde.